Yes, jamen altså her på Sankt Anne, der har vi jo nogle rigtig specielle mennesker. Og i nogle af vores klasser, der har vi ligesom samlet nogle meget unikke mennesker. Det er, at du lukker røven. Du lukker røven. Og især i 3. B, der har vi jo en samling af elever med særlige behov og et særligt energiniveau. Hvor var det en rygmand, der ligger ned? Jeg vil rigtig gerne sætte jer ned. Altså, sæt ned. Altså, prøv at høre, jeg fatter simpelthen ikke, hvad der er sket. I var super søde i 1. G. Hvad fanden er det gået galt? Jamen altså, selvom 3. B har virkelig mange sådan interessante karakterer, så er det jo stadig en af de absolut artigste klasser, jeg nogensinde har haft her på Sankt Anne. Yes. Okay, folkens. Ja, okay. Også på bagerste række. Sæt jer ned. Sæt jer ned. Sigrid, også dig. Du sætter jer. Godt så. Nej, ellers tak. Det er så fint, men du må rigtig gerne sætte dig ned. Yes, super. Nej, Sebastian, sæt dig. Yes, okay, super. Så er vi endelig klar til at komme i gang, og vi skal snakke om... Nej, Julie, hvad laver du? Ja, jeg skal bare lige hurtigt nå i stof 2000 inden de dækker. Julie, sæt dig ned. Ja, ses morgen. Yes, super, altid. Yes, vi skal snakke om hvid. Feline, hvad har du gang i lige nu? Sofie, du forstår det bare ikke. Tarotkortene siger, at du er i morgen. Nej, heller ikke nu. Yes, altid er godt. Så jeg tænker, at vi lige starter med at genopfriske. Hvad handlede lektien om i dag? Yes, er der nogen, der rent faktisk har fået læst til i dag? Silje, altid. Kan du fortælle os lidt om, hvad handlede lektien så om til i dag? Ovids Metamorfoser er et af hans mest kendte værker, og det er en samling af værker, som indgår en forvandling i dens handlingsforløb. Og det er et meget langt værk, som er skrevet på daktyl i 6 meter, og i modsætning til Iliaden, så kan det opfattes som et kunstepos, i det ikke er blevet mundtligt overleveret. Kan du lige gentage det, please? Ja, Katja, det som Silje sagde, det var, at i virkeligheden så er det jo tale om et epos, når vi læser alle de her forskellige metamorfoser, og det er jo lidt i samme tråd, som vi har læst med Homer, det vi læst Iliaden. Yes? Kan vi ikke lige få 2 minutter til lige at skrive noter? Hej Jørgen, tak fordi du er her. Vi skal lige snakke lidt om din indsats i faget. Video! Beskriv 3. B. 3. B. Ja. Godt. Det var, Jens, det var ikke det, vi havde aftalt. Det var meningen, du skulle sådan snakke om, hvor drømmeklasse 3. B er. Og sådan, ja, så hvis vi prøver lige igen. 3. B. Det er jo en drømmeklasse. Så Pia, får I lave noget? Hej, Jellebøj. Ja, det gør vi. Altså, vil være med. Vi snakker bare om A-pigerne. Okay, jamen, der går videre. According to vinder Annie. Jeg tænker, jeg træder ind, og så er der et spotlight, og så står jeg, og så begynder min åbningssang. Og så står jeg ligesom her og danser, mens du sådan tuller lidt rundt bag, fordi jeg tænker bare, at der skal være sådan, ja. Og så griber jeg dig, fordi du falder, fordi du sådan... Jens. Det er så spændende, det her. Jeg lærer så meget om... I eksemplet oven... Altså, julefrokost! Okay, den fungerer som en hjelm, Jens. Den fungerer som en hjelm. Hvordan kan det lade være med at forstå? Så er det lyst. Jens, den fungerer, Jens. Sagt top, ligesom Mette Vind, ligesom Peter Lund, ligesom Jens og ligesom Adam er vi. Sagt top, bunder kaffekopper,
Alle klasser vender hoveder, når vi kan i walker. Baby, nu vi sagt top, allerede kendt. Slacker præsident. Det er det værste skrevet af chatten, for vi Spansk top, yo hablo español. La clase B está en mi corazón. Baby, nu er vi sagt top, så højt som vores forvær. Kigger hen på 3. H, og fuck, vi kommer der. Tager for ofte ned på GB, men kan ikke lade være. SU milliardær, spiser frokost der, hvor KG er vi. Sagt top, det er de andre ikke. 4 IAMG-konger, ligesom Frederik. Men hvorfor snakker I om konger? Det er konger, at I ikke er. Det er jer, der prøver at ligne os. Vi prøver ikke at ligne jer. Og I er helt okay. Jeg er faktisk rigtig gode. I bare ikke 3. B. Nej, vi er sagt top. Ligesom MGP, ligesom Aaron Dede, ligesom Lucas G og Anthony. Vi er sagt top, ligesom Burhan G. Tjek modulet, vi kan se, at der er pool party, baby, nu er vi sagt top. At vi var de største, har vi vidst, siden vi var bitte lille. Fuck nu snittet, og det der, hvad skal vi bruge det til? For A har dobbelt op på drama af eleverne. Men vi har 10 gange mere talent, vi takker af. Her til sommer bliver vi student. Bare lad mig step. Ja, vi ramte sagt med god stil. Ejer alt fra Saxo så til Gys. Det kan alle se. Styrer hele skolen. Nu vil alle være 3. B. 3. B! Jeg havde jo sagt det til jer! I har skolens højeste fravær igen! Jeg har jo ikke nogen muligheder for at hjælpe jer. Jeg er nødt til at sige, at I ikke kan blive studenter, og I skal gå året om. Nej! Jeg troede, det her ville ske. Vi fejlede 3. G. For vi havde alt for højt fravær. Oh ja yeah. Alle de andre peger underligere. Har ingen venner mere. For vi tænker kun på os selv. Derfor går vi om igen. 4. B, det er der ikke nogen, der gider at se. Vi troede vores tid her var forbi, men hun må vente et helt år endnu. 4. B, du er stadig mere kendt end 3. C. Hvem havde troet det kunne blive værre, end da vi optrådte til MGP? Hvad fanden laver I? Det er vores ting, at vi fucking klager over, at vi går i 4. G. Det går fucking ikke, det der. Det går ikke. Typisk 3. B. Find på sig shit. Typisk. MGP? What? Vi kan godt blive studenter. Er vores fravær væk? What? Jamen, fedt. Jamen, så skal jeg lige ændre et par ting i videoen. 3. B, nu kan vi endelig blive student. I kan ikke leve uden os, men nu er det tid til vi skal sige farvel. 3. B, hvor andre ser tår, ser vi et win. Hvad vil I gøre, når nu vi tager herfra? Det er jo klart, at I vil savne B. 3. B, vi gjorde det godt. Der er ild på floor, før vi så hørt. Så hey, nu det er 3. B. 3. B, det er en ren sag. Hvem kan huske det er af? Så hey, det blev vores tur, det er 3. B. Vi bliver